Jeg står her med repræsentant for Bryghuset i Ølgod, Ove Lindholm. Ove, der er noget med, I har en stor projekt under bedring. Kan du lige fortælle lidt om det? Jo, vi kører jo nogle koncerter fredag aften i løbet af sæsonen. 3-4 gange i løbet af hver halv sæson. Og det, jeg er ude med i dag, det er plakater for et arrangement, vi har fredag den 8. april kl. 19.30 i Bryghuset, hvor vi har besøg af The Islanders, som er irske spillemænd. Det er to spillemænd, som bor i Esbjerg. Den ene er fra Skotland, og den anden fra Irland, så det er virkelig original musik, vi skal høre, og vi har før haft dem på Bryghus, og de kan bare fylde det, og de kan skabe en fantastisk stemning. Så det er virkelig værd at gå efter. Og vi ses om den fredag den 8. april kl. 19.30.